Hej og velkommen. I dag skal vi kigge på funktioner. Nej, det er lineære funktioner. Alle lineære funktioner starter med samme grundsten, nemlig følgende ligning. F af x er lig med a gange x plus b. F af x er lig med a gange x plus b. Både a og b i ligningen fungerer som pladsholdere for en værdi. A er hældningskoefficienten, altså hvor stejl funktionen er. Og hvad er b så? B er funktionens skæring med y-aksen.